Hej og velkommen til denne her video. I dag vil vi en tur i Tivoli Friheden, så der er vi egentlig bare på vej ud nu. Så det er egentlig det, der skal ske i denne her video. Hvis du ikke allerede gør det i forvejen, må du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende at gøre det, og det vil gøre os rigtig glade. Er I klar til at komme i Tivoli Friheden, piger? Vi er ved Tivoli Friheden nu. Er I klar til at komme ind og prøve noget ind i friheden? De der karuseller. Vi skal prøve at se, hvad der er, vi kan prøve. Måske de der hestekarusellen. Ja, hestekarusellen, den kan I nok godt prøve. Ja. Yeah. Så er vi her. Så skal vi bare stå i kø nu. Så er vi kommet indenfor. Jamen, forlystelserne, de åbner først her kl. 13. Så vi kan lige gå og kigge lidt først. Så de åbner lige om lidt for forlystelserne. Prøv at se pariserhjulet bær. Så har vi lige fundet den første lille forlystelse her. Man lige kan prøve. Ej, den går langsomt. Den går ikke så hurtigt. Den går ikke hurtigt. Den er meget langsom. Den har det hårdt. Jeg synes, den kører meget langsomt. Ja, fordi der er også tulipaner her. Eller er det påskelige? Nej, det ved jeg ikke rigtig noget. Er det tulipaner? Det er dem, som der ikke er sprunget ud. Sprunget ud. Ja. Oh, nu er der noget i gang derovre. Ej, prøv at se. Nu kommer der meget vand derovre. Og her, der kan man få slush-ice. Prøv at se. Vil du have sådan en, Alexander? Ej, prøv at se. Prøv at se, hvor mange forskellige man kan få. Ja, man kan få mange farver. Og man kan også få de der lakridser. Ja, der er luftballonerne derovre. Ja, vi bare prøve det? Ej, det er flot her. Prøv at se alle de blomster. Ja, det er der. Virkelig flot. Ja, det er og alle de blomster. Ja, og masser af springvand. Og ballongynger, eller hvad det er for noget derovre. Ja, men ja, dem kan vi godt prøve. Og så er der de der små biler derovre bagved, I også kan prøve. Men det er der, hvor I selv skal prøve dem. Det er der, hvor vi ikke må gå med. Det kan I sagtens. Har I husket jeres armbånd? Har I armbånd på? Må vi se? Har du armbånd på? Og så ballongerne, ja. Prøv at se, der er de der flyvemaskiner der. Ja, det synes jeg også. De åbner lige om lidt, så skal vi nok prøve med. Og prøv at se, det er radiobiler derinde. Men dem er I lidt for små til stadigvæk. Ja. Men der er jo en lang. Men der er jo også noget nede i bunden, er der ikke det, som de kan prøve? Eller er det der altid har lukket? Det kan jeg ikke huske. Ellers så kan vi gå ned og se, om vi kan sejle en tur. Ja, sejle en tur! Der er de store radiobiler. Og der er god musik. Og hvad kan man der? Der kan man få lavet ansigtsmaling. Men der må jeg lige prøve at se. Hvor ser du sej ud. Du bliver en enhjørning. Og det gør Isabella også. Så blev I til enhjørninger. Må jeg lige prøve at se, Isabella? Og Amanda, må jeg prøve at se dig her? Ej, hvor er du sej. Nu har de også åbnet for tingene. Nu fik I lige sådan en lille enhjørning der. Ja, lige i panden. Må jeg lige se det på dig? Prøv lige at kigge, Amanda. Amanda, prøv lige at se her. Nej. Må jeg lige se dig, Isabella? Prøv lige at kigge. Hvor er du sej. Nu skal vi ud og prøve noget, ja. Skal vi prøve bådene?
Skal jeg tage ud med dem og så finde en båd? Må man godt have to med? Eller må man have en? Nå, så tager jeg en af gangen. Kom du op? Så kom. Hun gør det samme igen, det gjorde hun. Hun lærte ikke noget første gang. Hun lærte ikke noget første gang. Så fik vi prøvet bådene, piger. Var det ikke sjovt? Jo. På skift. Der er en bi deroppe. En humlebi. Prøv at se det flotte springvand derinde. Her der kan man vinde alle mulige ting. Hvis man er heldig. Piger, det her område hernede, det har lukket i dag. Så karusellen kan vi prøve. Men den er jo ikke her. Så kan I komme hen og lege på de legepladser, der er her, piger. Vil I ikke det? Kan I komme hen og lege der? Amanda! Så skal du rutsje. Ej, hvor er du højt oppe, Isabella. Jeg tror, du kan gå over der, måske. Er det en hængebro? Eller hvad er det? Hej! Nej, jeg tror, du kan gå videre, Isabella. Vil du også prøve at gå op der, Amanda? Nej. Okay, du er bare den lille der. Nå, der er en rutsjebane, Isabella. Der er den der, du kan dreje rundt på der. Det var ligesom den i Tyrkiet. Der er faktisk to forskellige. Det ser lidt slidt ud. Ah, ja. Isabella? Rutsje! Hold op, det gik stærkt. Så er I begge to på rutsjebaner. Vil du prøve den der, Amanda? Den der snor. Sæt dig ned, ikke? Ja, så kommer, så tager far imod dig, når du kommer ned. Isabella, hun kommer ned den der. Skal du prøve den igen? Hvor er du henne? Er du der igen? Skal far tage imod dig? Jeg løber også på den anden vej rundt. Woo! Hvad for en skal du så prøve? Den der drejer, eller den her herovre? Du venter lige bagved, ikke? Ja! Ej, det er for hurtigt! Så kommer Amanda. Ui! Woo! Hvad er du sej! Kommer du der, Isabella? Ja. Den vilde. Den er lidt vild, den der, er den ikke det? Woo!
Wee! Oh! Der var lige et stop. Wee! Skal du holde godt fast? Så sagtens hun kan. Og så skal du kravle igennem røret. Kommer du ud af røret? Kommer hun? Woo, der var hun! Så rutsch jeg, Amanda. Hvor er du henne? Hold da op. Ja. Så kommer du ud hernede i røret. Hvor er hun henne? Der var hun. Og så rutsjer du. Rutsje. Sidder lidt fast. Rutsje. Whee! Ej, hvor det plasker, hva'? Det plasker jo helt vildt. Det er meget sjovt. Så tager vi pariserhjulet. Pariserhjulet. Så, nu skal vi op. Nu skal vi op. Jeg synes, vi svinger lidt. Så ryger vi helt op i toppen. Det dernede, der skal vi ned bagefter og prøve den der karusel. Kommer lidt ind. Nej, nu er vi snart oppe i toppen. Prøv at se springvandet bagved, Bella. Hvad? Er du bange? Du bliver drillet. Nu kommer vi op i toppen igen. Nu er der noget udrykning derude. Den kommer fra venstre. Og der kommer en politibil. Er det en politibil? Ja. Nå ja, det er det også. Så går vi op og prøver karusellen, og det er det sidste, vi prøver op her. Det sidste? Ja, det sidste for i dag. Så kan vi altid komme igen en anden gang. Ja, en anden gang. Ja. Og I er så fine med de der enhjørninger der. Ja. Virkelig flotte. Det er så for godt på den. Eller skal jeg bare stå med den? Bare stå med den. Det er ikke en prøve. Bare stå. Bare stå med den. Så går vi ud igen. Så siger vi tak for besøget, friheden. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Ja, vi kommer snart igen. Så blev vi færdige her i Tivoli Friheden, og jeg tænker egentlig bare at slutte videoen her og sige tusind tak, fordi du har set med i den her video. Husk at like og abonnere, og ellers ses vi bare i vores næste video. Kan du have det godt?